Jamen, så laver du det blå lys, Hale. Prøv at se, det er dig, der laver det blå lys. Altså, jeg giver den gas. Ja, hvor er I gode begge to. Kom så. Så løber du efter den, Zoe, så du får helt op. Kom så, løb efter den og bliv ved med at skyde. Kom så, løb efter. Tag bolden med op, sådan så skyd til den. Kom så. Og så skal du op, og så læg den ned, og så skal du skyde på Hale. Så skal du score mål. Kom så. Ja, igen. Løb efter den, Zoe. Tag den fra hende. Kan så, Zoe? Ja, på hunden er der. Kan du? Så har vi... Ja, det er godt! Billederne er kommet, og jeg har lige brugt hele eftermiddagen her på at sætte billederne i ramme. Jeg har fortrudt den ramme, jeg havde købt til det der billede. Den skal være hvid, ligesom det der, for den vil jeg have heroppe og være. For hun har samme alder som Zoe på det billede. Så vil jeg hele lige op også. Men ellers så skal alle de sorte rammer ud på trappen. Og det bliver et større arrangement, som jeg nok lige har brug for. En hjælpende hånd, jeg ved det ikke helt. Men nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af at få det her billede op et sted. Det skal op og hænge her. Klar mig. Godmorgen og formiddag. Klokken er ved at være 11, og det er blevet fredag. Og vi har været ude og gå en mega lang tur. Jeg har besluttet mig for her, at jeg har et mål. Og mit mål det er, at på min telefon skal der stå, at jeg har gået 10.000 skridt om dagen. I går aftes der opdagede jeg klokken... Hvad var det? Klokken 10 minutter i 10, hvor jeg var op for at gå, jeg har bestemt det hele. Jeg manglede... Det ved jeg ikke, 700-800 skridt, så jeg valgte at gå på YouTube og sætte en dansevideo på og fik danset sådan et workout, så jeg kom op. Og jeg i går ved at gå sådan en rigtig, rigtig, rigtig lang tur på over 3 km. Det har vi ikke været lige så dag. Jeg så lige, at vi har cirka gået 2.000 skridt her på den her tur, vi har gået nu. Fordi min på så jeg skulle tisse helt vildt meget, så vi skulle skynde os hjem. Plus at vi her klokken 11, det er faktisk ved at være nu, så skal vi køre, fordi vi skal til Ørelægen. Vi har tid klokken 11.20. Jeg vil gerne hockey. Hot. Skal man kigge i de der først? Det er en god idé. Men vi har lige fået nogle nye skolebøger af skolen. Det er Zoes første sådan skolebøger fra skolen. En matematikbog og en dansbog. Så nu kan vi lige lave en. Og Hale har også fået en opgave. Skal vi lige vise det? Zoe, hun skal finde tal på den her tegning og farve det. Og det er det, hun er ved at gøre nu. Hun har fundet 7 og 5 og 9 og 3 og 4 og 8 og 6. Du mangler... 2, 1, 0. Og hvad må jeg se din opgave, du har fået? Du har fået til opgave. Du har nemlig tegnet et hus, så jeg, ikke? Og en sol. Så jeg bedte dig om at tegne os, der boede i huset. Og hvem er det, der bor i vores hus? Prøv at vise det. Det er mor, Hale, Zoe, Coco, hamster. Og jeg vil lave Chase. Er det Sky, fordi hun er sort? Ja. Ej, hvor er du god til at tegne det. Og så skal den bare være på her. Det er en god idé. Og så er der Sky og Chase. Det var altså sejt. Kan du få noget et tallet? Du vil finde to tallet? Nej, jeg har ikke. Ja. Ja, og hvor, og hvor er et tallet henne? Nå ja, godt fundet. Godt. Jeg har ikke tosset. Jeg skal ikke må sige det og gøre det samme dyr. Så sorry. Og mor, du skal lære dit dyr, som der er på det der billede. Har du tænkt på dyr? Ja. Og det kan godt være nogle andre mennesker, der okay, så skal du fortælle noget om det. Jeg har... Og man må godt være det samme dyr, bare et andet menneske. Du har en hale. Er her. Jeg ved godt, hvad det er. Hake. Og her. Her. Ja.
Det var flot. Det var flot forklaret. Lad os så hele din tur. Jeg går noget med hende. Det første svar er, at I står lige ved siden af den, så jeg er på café. Prøv at fortælle noget om dyret. Det er dyr. Nej, det var ikke det. Men prøv at fortælle noget om dyren. Nej, det var ikke det ved siden af. Det var... Prøv at fortælle noget om, hvad det har, eller hvordan det ser ud. Det har et næb, og det har pels. Der kan jeg have pæne nummer. Kan du sige kykkelikø? Ja, gerne. Den har ikke pels, den har fjer. Fjer er også lidt det samme. Ja. Vi kom til at blande slik. Vi har været til Ørland, og der ligger vores yndlingsbutik her nede. Så pigerne har den er rigtig. Lige nu sidder de og spiser frokost. Hej, jeg vil gerne lige hænge mig. Hej, jeg vil gerne prøve at have med højde. Ja, det tykker vi. Ja, går du hen og spiser frokost. Og så får de det. Vi skal faktisk ned i Roskilde her senere, fordi der er sådan noget lysfest. Fast her, tror jeg. Klokken 5, så det skal vi. Når solen skinner. Så vi får fredagslik. Så jeg fandt noget, jeg tænkte, jeg ville gemme til påske, de der, jeg tror ikke, vi kan lide men de der gulerødde her, tænkte, vi kunne lave noget sjovt med påske med det. Og du har lavet den der, ja. Solnedgang. Vi har taget varmt tøj på. Pigerne har termobukser. Ja, og uldtrøje på. Og jakker på. Og noget på hovedet. Det er den, du har på der. Fordi vi skal ned i Roskilde. Hvad er det, vi skal? Sammen står på Hubert og hans mor Mette. Hvad skal vi ned i Roskilde, skal? Der er lysfestival. Der er lysfestival. Hele aften. Jeg er nikke børgej om og... Hvad skal du spørge mig om? Er vi at blande slik? Her. Hubert og Mette ikke er syge. Nej, de er ikke syge. Ellers havde vi ikke mødt med dem, vel? Mor! Vi... Det varme tøj. Jeg har taget et par bukser ind under mine bukser, eller leggings. Det startede egentlig i Roskilde som til Halloween, der var sådan noget lysfestival. Og sådan. Men nu er det så blevet til de sådan hele ugen her, fra 5 til 7, ved det ikke helt. Sådan slutter i dag. Så jeg har lige lavet pizza til pigerne, som jeg puttede i en madpakke. Så det er fordi, det begynder klokken 5. Pas på, den ikke sidder fast op godt. Og så fordi jeg har fået noget mens vi er dernede. Så skal vi gå. Jeg ved, der sker noget i domkirken. Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Jeg ved, der sker noget, man kommer ind i domkirken. Og jeg ved også, der sker noget ved biblioteket. Og så ved jeg bare, der har boder og alt muligt. Lys og fest dernede. Så vi har taget det varme tøj på. Og så har jeg taget pandelamper med os. Og vores refleksure. Og så er vi klar. Men så klemmer du den. Ja, med de der to. Dummere. Ej, vi er søde. Se, kan I høre klokken? Se, kan I høre klokken, der siger, nu er klokken 5. Prøv at høre godt efter. I har fået jeres pizza i hånden. Nej, den her hedder Snæfnug. Den er Snæfnug? Og den her hedder... Mælkevej. Okay. Den der hedder Vend. Og den der hedder Snæfnug. Det er gode navn til kvinden. Nej, og Snæfnug. Okay. Sådan, så laver du det blå lys, Hale. Prøv at se, det er dig, der laver det blå lys. Kan du tryk? Jeg ser ikke ham. Ja, bliv ved. Pas på. Ja. Laver du det der blå lys? Og du prøver at se, at du laver Hubert lidt. Kom så, Hale. Giv den gas. Overhal Hubert. Åh, ja. Kan så? Ja. Er der højt op? Ovnet. Prøv at tænke at sidde helt deroppe og spille. Jeg ved ikke, hvorfor den drejer skal. Det er svært at se, for hele kirken er sådan helt mørk. Den er virkelig smukt. Hale, hun er lige dernede. Jeg er sammen med Sonja. Her kan man ligesom se domkirken. Helt mørkt. Virkelig smukt.
fornemmer lidt... Ja, vi skal lige se, hvad det er, om det er noget, vi kan være med til. Så kan vi tage en elevator med det byens hus. Vi er hernede. Skifter det farve også? Ja. Det kan vi ikke udtale os om, men man kan altid undre sig over verdens særheder. Så vi vil gerne sige tak for, at I har fulgt med os fra. Så det er noget, der snurrer rundt, sådan, så man kan se billedet? Ja. Og så kan man se. Det er en plade, der drejer rundt. Ja, det hedder et hologram. Mor? Ja? De skal hjem nu. De er ved at være hjemme nu. Har I det været sjovt at bare i byen? Ja, og vi har været i dammkær. Der er to ting der, tror jeg, så kan du spørge dig. Vi har lige været... Ja, vi så den der, ikke? I domkirken. Vi har været i domkirken, og vi har været på Roskilde Museum, og vi har været i Palæhaven, og vi har været i byens hus, og vi har været i tårn. Byens hus er der. Var det sjovt? Ja, eller hvad? Så er du selvlysende. Ja, du har siddet i klapvognen, ikke også? Du synes, det er så svært, lige snart vi mødes med andre. Det er da glad til at se Mette og Hubert. Vi har været der, og vi har været der, og vi har været der. Jeg kan sagtens høre, hvad du siger. Det er flere hårde, Mikkel og Magne. Ja, vi så også Mikkel og Magne. Og Camilla og Magne fra din skole. Vi så nogen på min børnehave. Ja, og hvad var det nu, det pigen hed? Ja, det fortæller jeg efter. Fordi det var domkirken, der er bedre at sige. Vi mødte virkelig mange. Det var sjovt. Så er vi hjemme. Giv os lige et ordentligt like og abonner os lige på kanalen. Så ses vi næste gang.